Hej, det er Jørgen. Hej. Sælger I kikkerter? Ja, det gør vi da. Sådan nogle, hvor man kan se om natten? Nej, ikke med infrarødt lys. Det har I ikke? Eller lysforstand, det gør vi ikke, nej. Vi sælger kun almindelige kikkerter. Jeg har nemlig et lille problem. Ja. Jeg bor i et hus, ikke? Jo. Hende der pigen bor på den anden side. Ja. Hun er på min alder. Ja. Okay, lidt ældre, men altså... Hun går altid i bad om aftenen. Okay. Og jeg ville godt have en kikkert, hvor jeg kunne kigge over til hende. Okay. Jamen ved du hvad, sådan noget har jeg ikke. Det kan jeg ikke hjælpe dig med. Kan den ikke bruges, hvis der er lys inde ved hende? Du må ikke kigge ind til hende jo. Nej. Bare hvis man nu vil. Ja, det må man jo ikke. Så det er jo at lure. Hun har en hund. Det er bare hunden, jeg vil kigge på. Nå. Ja. Men du kan jo prøve at komme ind og se, hvad vi har. Så er det nemmere at forklare, hvad vi har. Har I camouflageudstyr? Nej. Det har I ikke? Nej. Hvad med soveposer? Det har vi masser af. I camouflagefarver? Nej, det er jo lige meget. Og så camouflagefarver, når man skal sove, så har man lukket øjnene. Så kan man ikke se noget alligevel. Nej, men det kan fjenden jo. Ja. Tænk nu, hvis han listede sig ind bag på mig. Ja. Jeg har lige et forslag. Ja. Hvis jeg nu kommer ned og køber en kikkert hos dig, Ja. så kunne man så få lidt rabat? Det kommer an på, hvem du er, og hvis du er medlem af en organisation, vi giver rabat til. Men I får de billeder, jeg har taget? Ej, men det kan vi ikke bruge til noget, du. Af hende? Det kan vi ikke bruge. Eller, jamen af hunden? Jamen, det er vi ligeglade med. Hun går i G i streg og bare bryster. Og så har hun sådan en ring i.